De sidste 2 aftener har vi haft forskellige overskrifter til valgdebatten, og nu skal vi i gang med det 3. og sidste. En af de områder, vi skal behandle og drøfte i dag, handler om råstoffer, turisme og arbejdsledighed. Men udover det, så havde USA's nye præsident snakket om Grønland igen, og det vil vi også tage med under valgdebatterne, og det kan vi tage op til slutningen af dette udsendelse. Velkommen til og god fornøjelse med den næsten 2 timers udsendelse. Til at starte valgdebatten, så skal jeg kræve, at vi holder en god orden, fordi der er nogle unge og børn, der også ser med. Vi har trukket lod, hvor partierne får mulighed til at præsentere sig selv på 1 minut, og den første bliver Aqaliyat med Resina de Sødt. Værsgo. Det kunne måske også være en time, hvis det var, men nu er vi allerede i gang med valgdebattene, og jeg synes, det er meget oplagt, at vi også behandler erhvervet. Og inden for erhvervet, så hvis vi kigger på folk, der arbejder med udviklingen, og vi får tal i forhold til arbejdsledighed fra Majorия, hvor det er inddelt i 3 matchgrupper, og her er det meget vigtigt, at vi kan få dem til at tage det næste skridt. Hvis vi kigger på matchgruppe 1, som vi ved, at som er klar til på arbejde, men det kommer aldrig på arbejde. Hvorfor sker det? Hvordan kan vi gøre, at vi sikrer, at det kommer faktisk på arbejde, og det er en af de største gevinster, vi kunne hente, hvis det var. Tusind tak for Aqalo. Så er det Nive Olsen fra Demokraterne. Værsgo. Der er kamp om Grønland, men fra Demokraterne er vi sikre på, at vi ikke vil være en valg for Trump. Vi accepterer heller ikke, at der er urespekthed. Vi må tro på i Grønland, at vi har rigdom og ressourcer i Grønland, som vi bør benytte og gøre nytte af. Og vi ved godt, at vi har disse rigdomme, men vi bliver nødt til at have de rette rammer, og det er det, vi har også arbejdet på det næste flere år. Så derfor klæder vi os til og har store forhåbninger til et kommende år og god valg, så vi kan arbejde med Grønland mod en bedre fremtid. Så har vi Aqalor vækket, så jeg skal lige få tingesten på plads. Værsgo. Inuit Ataqatigiit i den kommende valgperiode vil en af de første år arbejde på erhvervsudviklingen. Vi skal have flere på arbejde, og vi bliver nødt til at have et bedre velfærd og formindske uligheden. Vi har sagt nej tak helt klart og tydeligt til uran fra IA, men vi siger ikke nej til mineselskaber eller minedrift. Vi ved godt, at mange lande er interesseret i Grønland, og vi skal selvfølgelig også udvikle erhvervet i samarbejde med andre lande, og det kan vi komme ind på det i løbet af aftenen, så vi har brug for dig, siger Henrik Fleischer. Værsgo. Arbejdsledighed. Alle borgere i Grønland inden for erhvervet og andre virksomheder skal blive prioriteret,
og vi bliver nødt til at kigge på andre muligheder, for eksempel flat tax og gennem flagentrepriser. Og derefter bliver vi vurdere nye muligheder, og i forhold til råstoffer, så ønsker Rusland, at alle råstofminer skal stoppes, og først igangsættes igen, når disse er til fulde gavn for Grønland. Vi bliver nødt til at revurdere turismeloven, så at den er mere til gavn for hjemmehørende, og ikke går ud fra det andre. Tak til Henrik Fleischer, så vi går over til Bellebro Bjarne Lerak. Værsgo. Tak. Man skal ikke være i tvivl på, at i aften vil igen Lerak prioritere det hjemmehørende og beskytte det hjemmehørende. Lige nu er det allervigtigst, at vi sætter en udråbstegn, at vi er grønlændere, og hvem der er grønlændere. I Folketinget prøver man at sige, at når man føler, at man er grønlænder, så er man grønlænder. Hvis der er en dansker, der flytter til Grønland, er personen så grønlænder? Absolut ikke. Vi blev frarøvet af vores identitet tilbage i 1950. Vi skal Man skal ikke være i tvivl på, at vi vil arbejde for Grønland og beskytte Grønland. Vi vil ikke sælge Grønland, men vi vil gerne tage den tilbage til os, fordi det er vores arv. Tak. Siumut, Peter Davidsen. Siumut har til formål, at der skal være udvikling af erhvervet og mangfoldige erhverv. I Grønland har vi erhverv af industri og fiskeri og turisme og råstofområdet. Men ikke mindst så er der også vandkraftværk, som den energi, som kunne eksporteres som en mulighed. Vi skal selvfølgelig udvikle erhvervet i Grønland ved at lave vækst. Vi har mange forskellige punkter, som vi går til valg på, og disse skal finansieres, og finansiering skal skabes, og vi har ikke alene valgflæsk, men også en strategi for dem. I har nu fået 1 minut mulighed for at introducere, så vil vi gå over til den første overskrift, som er arbejdsledighed, og vi vil starte med at se på et indslag. Hvis man kigger lidt på Grønlands statistiks tal, så er der på landsplan lige nu, ledighedssituationen ser sådan ud, at i de 17 byer, så er der i alt registreret 1691 ledige. I 55 bygder er der registreret 468 ledige. Det vil sige, at på landsplan er der i alt 2159, der er registreret som ledige. Grønlands erhverv har medlemmer af ca. 350 virksomheder og har i alt ca. 7.000 medlemmer. Da GIS lavede en undersøgelse i 2022, så fandt de ud af, at der var ca. 1100 arbejdsdygtige, der manglede i 2022, og det var i forhold til 2021 en forøgelse på 200 personer. Nu har vi så set et indslag. Vi har snakket i rigtig mange år om aktivering. Hvad er det, der er gået galt i forhold til, at det ikke er lykkedes, at du var markeret først? Vi har lavet en helt særlig ordning i Avannatte Kommune. Jeg har selv sagt det, dengang jeg var i kommunen deroppe. Hvor jeg sagde, lad os prøve det her. Lad os ikke have så meget fokus på de ledige, og så begynde at registrere, der har man så begyndt at se, at der er nogle fordele ved det. Altså, når man mangler ansatte, så er det, at det gør skade på enhver arbejdssituation. Fordi når der er ledighed, så er folk fattigere. Men når vi så står i en situation med ledighed, hvor vi begynder at mangle hænder,
så gør det også stor skade på vores økonomi. Derfor snakker vi hele tiden om, hvorfor er det, man har delt op i de her matchgrupper, altså efter 2010, efter den dårlige økonomiske verdenssituation, så har man holdt fast i den løsning. Hvorfor holder vi fast i den, at der er behov for noget nytænkning i Majoreaq med hensyn til personalesituationen i forbindelse med aktivering? Altså så kunne man måske begynde at tænke på, at dem, der måske endda er på førtidspension, får de ordentlige aktiveringer. Så der er nogle af de her personer, der ikke har arbejdet i 30 år, og dem, der prøver at aktivere folk, altså de er også begyndt at blive ramt af stress. Så hvis man kigger på alle de her forhold, så må vi se, om det er rentabelt. Fordi dem, der kan arbejde, de skal arbejde, og dem, der er arbejdsdygtige, der skal det betale sig for dem at kunne arbejde. Men det her, at man har åbnet for muligheden for, at folk bare kan sidde derhjemme og tjene penge. Men vi er trætte af den måde at arbejde på i Adassut i så mange år. Altså så er folk blevet så optaget af systemet, at det nu bedre kan betale sig for dem ikke at være i arbejde. Hvis det bliver i Naalakkersuisut, hvad vil så ændre ved det billede, som du fremmaner? Dem, der gerne vil have 2 jobs, altså lige nu, altså uanset hvad man gør, så får man frataget ens penge i, så er det nogle af 40%, og andre steder er det et andet 40%, men vi vil gerne sænke tallet til 30%. Peter Davidsen, du har markeret. Pelle var først. Nå, fint, super. Der skal ikke være nogen tvivl om, at det vi snakkede om i går i Naalakkersuisut, det er noget, som vi snakker om hver dag. Det skal kunne betale sig at arbejde, og der er også mange dejlige ting ved det, men i forhold til at have 2 jobs, altså det synes jeg ikke, vi skal. Altså vi arbejder lige nu rigtig, rigtig meget gennemsnitligt i Grønland, så der er det meget vigtigt, at det skal kunne betale sig. Men hvis man kigger på det her billede, der bliver malet, så skal man ikke glemme på, at der er en affolkning lige nu, og det spiller også ind. Fordi jeg nævner affolkning, fordi de her servicekontrakter, også når man kigger på serviceniveauet af Pedersuisok i yderdistrikterne, hvor dyrt er det ikke? Og det, Pelle Broberg, det her spørgsmål, hvordan kan man få flere aktiveret? Ja, hvis man ikke har nogen arbejdsgiver, så kan man ikke løse på det. Det er det, jeg prøver at sige. Vi kan komme med Qaqortoq som et eksempel. De har haft et værksted, men værkstedet gik ned og ned, fordi de ikke kunne få nogen til at arbejde derovre. Og trafik betyder også rigtig meget. Altså også det, at man har et sted at bo, det betyder rigtig meget alt sammen. For derfor hænger det sammen, alle de her ting. Og vi kan ikke ordne det fra dag til dag. Og vi kan ikke ordne ledighed fra dag til dag, men vi kan være opmærksomme på, hvordan vi i det offentlige er med til at affolke. Bare som eksempel i Nordgrønland, så er der forskellige steder, altså for eksempel på børnehaverne er der personalemangel. Hvordan kan man afhjælpe det? Vi har kommet med flere løsningsforslag. Det nemmeste vil være at love, at der kommer flere medarbejdere, men de jobs, der er behov for, dem snakker man ikke om, fordi der skal ikke være nogen tvivl om, at det er som konsekvens af centraliseringen, at der kommer flere udefra på kysten, hvor de ikke følger med jobsene, men at de bare håber, at der er jobs tilgængelige. Så vi skal holde op med at love fra det offentlige, at vi nok skal skabe jobs, men vi skal bare blive mere smidige til at have jobs her i landet. Og at det skal kunne betale sig bedre at være i arbejde, og det er det, vi vil støtte fuldt op om. Tak. Pelle Broberg, der er ikke andre, der er markeret. Peter Davidsen. Siumut. Ja, det er et kæmpe stort arbejde, der ligger i kommunen. Man har delt arbejdsledige op i 3 grupper. De arbejdsdygtige, den mellemgruppen, og så dem, der har behov for særlig støtte. Og man arbejder tæt med kommunerne for det her. Det ligger meget hos det individuelle person i forhold til, hvordan vi giver den her person nogle værktøjer for at komme videre, og hvilke muligheder vi giver dem. Fordi hvis en person har haft en traumatisk oplevelse, så kan det være, at det først er, når det har fundet en værktøjer, at det har mulighed for at komme videre. Og vi skal også huske på, at der er ledighed i dele af landet, men andre steder er der det omvendte problem. Men lad os så kigge på det her sæsonbetonede arbejde, fordi det tror jeg, det er en løsning, som vi er nødt til at tage op igen. Vi får folk ind udefra,
og så giver vi dem et sted at bo, men så har vi vores hjemmehørende, som mangler et sted at arbejde, men dem tager vi ikke ind for at fylde de jobs. Vi er nødt til at afklare alle de her forskellige ting, fordi vi mangler hænder. Tak til Peter Davidsen. Henrik Fleischer. Ja, som jeg lagde ud med at sige, så nævnte jeg kort omkring ledighed. Det er de hjemmehørende og folk fra landet, som man skal prioritere. Så det her med, at man får folk udefra med den her såkaldte fast-track-ordning, den er man nødt til at evaluere på. Og den måde, man uddelegerer opgaver på, det er også, der er man også nødt til at lave helt om. Fordi den måde, man arbejder på lige nu, totalentreprise, hvor de sørger for al elektricitet og rør og det hele, det at man giver jobsene til alle de store, vi skal tilbage til fagentreprise, fordi når opgaverne bliver delt, altså man er nødt til at bane vejen for dem, fordi alle deres medarbejdere, de har ikke noget at arbejde at lave, og det er hjemmehørende. Det er derfor, vi siger, at de hjemmehørende og os, der bor her, vi skal prioritere, og så vil man skabe en masse jobs. Henrik Fleischer, vi har set tallene, der er over 2.000, der er registreret som ledige. Men der er også mange steder, hvor de har det omvendte problem. Altså, de mangler arbejde. Og det er blandt andet på plejehjemmene og så videre. Hvordan kan man ordne op på det? Ja, det kan vi gøre i samarbejde med foreningerne. Ja, foreningerne, de prøver det, men det lykkes ikke for dem. Ja, men så kan jeg prøve at sige, at det er fordi, vi ikke går ud fra os selv, men har registreret samtlige bygder og samtlige bosteder i forhold til, om de har el, om de har vand, om de har store, og med hensyn til selvforsyning, hvad enten det er levende eller ikke levende ressourcer, så er vi nødt til at forsyne os selv, og så vil man ellers kunne skabe en hel masse job. For eksempel makrel i tomat, hvor får man dem fra? Og hajer, grønlandshajer og andre ting. Vi er nødt til at forsyne os selv mere. Tak til Henrik Fleischer. Er der nogen af jer andre? Neve Olsen. Desværre så går det den forkerte vej her i landet. Den regeringskoalitionen har lavet en ordning, hvor de har prøvet at give ledige mulighed for at få et bedre liv. Og det er fordi, der er en kæmpe afstand mellem dem, der arbejder og dem, der mangler. Jeg tror, det er det, vi taber på som land. Fordi vi skal jo opmuntre folk til at tage arbejde. Man har blandt andet via SIK-lønninger gjort det anderledes, således at folk, der har mulighed for at sidde i sofaen rigtig længe. Vores løsning fra demokraterne, det er, at vi vil give folk lyst til at arbejde. Det skal kunne betale sig at arbejde, fordi når de går i stå i livet, det kan måske være, fordi de har nogle vanskeligheder i deres eget liv. Det kan være mange grunde, men vi skal hurtigst muligt få dem registreret, og så få dem til at forstå, at vi har ikke råd til, at du står stille. Vi har ikke råd til, at sunde mennesker står stille. Hvis vi skal have råd til alle mennesker, så skal det desværre være sådan, at alle, der er sunde og raske, de skal ud i arbejde. Det er vi nødt til at tydeliggøre. Vi grønlændere skal forstå, at så længe vi er sunde og raske, så skal vi arbejde. Og hvis vi har de her rammer, så er jeg ikke i tvivl om, at der vil være flere, der gerne vil ud og arbejde. Altså hvis I skulle få en nærmest, vil I så ændre billedet? Vil I skærpe op? Du siger, at dem, der ikke vil i arbejde, at det er meget, den støtte, de får, det er meget tæt på SIK-løn. Ja, vi skal vende om på billedet. De sidste tal viser, at der er også nogen, der flytter fra SIK, fordi det ikke kan betale sig at arbejde, hvor hjulene kører i omvendt retning, og det er vi nødt til at rette op på. De midler, der er i omkørsel, i omløb, vi kan ikke have folk står stille, men folk er jo heller ikke dumme. De kan godt se, hvad der bedst kan betale sig. Altså hvis man arbejder SIK 8... Tak til Nevi. Da vi dengang overtog magten dengang, så heldigvis kunne vi igangsætte
så vi har råd til lufthavnene, og nu er vi næsten betalt gæld. Og dengang var Blå-blokken presset meget inden for området, og for det andet, men dengang sænkede det selskabsskatten og hævede afgifterne, og der kom ikke nogen jobs. Men det er derfor, at vi siger, lige nu skal samfundet tage en beslutning om, at hvis virksomheden skal til at skabe jobs, så bliver jeg nødt til at sænke selskabsafgiften, personfradraget, og derudover, og det er rekord med den investeringsvillighed, der er inden for råstofområdet under Mutis lederskab. Så der er nogle store investeringer, der er interesseret inden for andre områder. Det har vi bevis på. Men det kan vi skal nok nå råstofområdet. Ja, det er meget vigtigt, at det mindre og mellemstore virksomheder skal have en ny reform inden for skatteområdet. Og dem, der kan påtage sig flere hjemmehørende, skal også have nogle fordele. Og det er, fordi det er alt for nemt at tilkalde arbejde, som kan overtage hjemmehørendes arbejde. Og det er lige præcis det, vi vil kigge på den næste valgperiode. Pelle Broberg, du har markeret. Ja, ligesom jeg sagde i går, det hænger sammen. Hvor mange arbejdsledige er der af grønlændere, og som ingen har hjem? Og hvor mange danskere er der arbejdsledige? Så det hænger sammen. Vi har set, hvor mange der er arbejdsledige, og dem, der er hjemløse. Så der er en sammenhæng, og det vi kan kigge på. Vi vil gerne give folk mulighed til at have deres eget hjem. Men der er mange, der er hjemløse, men så mange er der heller ikke. Men der er også begrænsede boliger, især i Nuuk, i det store byer. Ja, jamen, det er ikke alle, der bor hjemløse, der bor i Nuuk. Det bor alle mulige steder i kysten. Og vi ser også, at turismevirksomheder opkøber huse, fordi de har råd. Det er derfor, vi siger, at man får det hjemmehørende sidst i rækken, så virksomhederne kan tjene penge, så vi skal skabe sammenhæng på udgangspunkt af vores selv. Jeg synes, at vi skal tænke og drøfte det realistisk, og det skal samfundet forstå. Da vi var i gang med lufthavnsprojekterne, så var der nogen, der sagde, at det ikke kunne betale sig, men det er jo ikke rigtigt. Vi blev allermindst ramt af den udfordring, der var i forhold til lufthavnsprojektet, og vi var meget heldige i den situation, så jeg synes ikke, man kan sige, at man prøvede at redde situationen og sige, at det ikke var rentabel, og vi skal kigge på, at økonomien bliver bedre, og vi skal have en stærk økonomi for at hjælpe det svage. Jeg synes ikke, det er på sin plads at sige, at billedet ligger omvendt. Det jeg prøver at sige, at disse projekter har gjort noget ved økonomien, og vi har lige akkurat kun råd til det. Og varepriserne er også blevet alt for høje, fordi økonomien og konjunkturen ser godt ud i Grønland, og hvis vi vil fra et Inuit Ataqatigiit kigge på også ældreområdet og deres arbejdsdygtighed. Men lige nu er der nogle udfordringer med at der er nogle begrænsede lønninger på grund af deres alder. Men vi skal selvfølgelig have nogen på arbejde, så frem det kan. Så vi skal skabe mere, og det er noget, som vi skal arbejde med inden for arbejderområdet samlet set. Jamen, det var heldigt, at vi sagde grønt løs for et lufthavnsselskab projekterne.
at den her tvivl, at folk er tvivl omkring store projekter, og vi kan ikke altid være i tvivl og være bange for at tage det, eller gribe chancen, så vi bliver nødt til at tænke frem, og siden 79'erne har vi tænkt på kun i korte baner, vi tænkte kun til i morgen, vi bliver nødt til at tænke 100 år frem. Hvis vi kigger på opgaverne, så tænker vi alene kun på løsninger til i morgen. For eksempel skatteområdet. Det er en reform inden for fradraget alene. Det er en lappeløsning kun til i morgen, og der er ingen finansiering i det. Og sagde bare, at man kan jo ikke løfte dem, der ligger dernede, og hvor fra bunden af, hvor man løfter ned. Jeg vil gerne spørge om folk fra Østen, der bliver tilkaldt her i Grønland. Hvis vi kigger på antallet i 18, er der omkring 423. Nu er der næsten 1800. Skal vi altid fylde den arbejdskraft med folk fra Østen? Ja, det vi tænker på her, at der skal være reform inden for arbejdsmarkedsområdet. Og så vidt jeg husker, så kan virksomheder så skal det ansøge om det, eller jobstillinger, så frem det ikke får svar, så kan det tilkalde arbejdskraft udefra, og der bliver dannet nogle begrænsninger og rammer for i forhold til jobcenter ansatte, og man skal heller ikke ryge, når man arbejder i kommune og i børnehaverne, og det er det, man prøver at styre borgerne som børn, og i forhold til at man skal være 18 år først, så man kan måske sænke den til 16, og derudover så nævner man arbejdsledighed. Der er rigtig mange på, der er arbejdsledighed. Det er ikke kun dem, der står på statistikkerne. Så på den måde kan man kigge på, hvilke forændringer er der for dem, der ikke kan arbejde, og lad os kigge på vilkårene. Og der skal være nogle nemmere veje til at kunne at tilpasse sig til arbejdsmarkedet. Jeg vil gerne sige om det tidligere. Vi har alle partierne har haft samarbejde. Vi kan ikke bare give skylden til tidligere naalakkersuisut eller det seneste naalakkersuisut. Jeg har altid været i tvivl omkring lufthavnene, og i forhold til at gøre noget ved, at det skal kunne betale sig at arbejde. Og der er også pres på økonomien, og der er også inflation på grund af krigen. Og hvis vi kigger på du sagde, at man mangler arbejdskraft på 100 mennesker, men der er arbejdsledige på over 2.000. Det er jeg bange for dem. Denne overgang, vi skal snart gå på pension. Vi tænker om 5 til 10 år. Hvis vi stopper med at arbejde, så vil vi have en kæmpe stor mangel af arbejdskraft. Så vi bliver nødt til at planlægge os at sikre dem, der er arbejdsdygtige, selvom det er pensioneret, så kan man måske lave nogle særordninger inden for skat og få dem på arbejde så længe som muligt, selvfølgelig fra deres frivillighed. Og der kommer en hel masse folk fra Østen. Skal vi så overtage vores arbejde, fordi der er også stor arbejdsledighed. Ja, det kan være en bekymrende ting, men vi skal selvfølgelig også benytte en arbejdskraft, der er altså hjemmehørende. Og det er derfor, jeg siger, at dem, der er gået på pension, der er stadigvæk arbejdsdygtige, og også selvfølgelig benyttelse af folk udefra. Og Kalor Bigge, du har også markeret. Ja, inden for arbejdsmarkedet. Vi har også fra naalakkersuisut tilsidesat midler i forhold til lufthavnsprojekterne. Så kan man have nogle moduler, hvor der ikke bliver alt for meget indvandring af arbejdskraft.
Man kan gøre noget for det, og man kan måske sænke eller reforme skatteområdet. Især virksomheder i kysten, som benytter det hjemmehørende, så man kan begrænse den her tilkaldelse af arbejdskraft fra Østen. Og den her automatiske godkendelse efter 14 dage, det må vi gå væk fra. Så derfor er det meget vigtigt fra Inuit Ataqatigiit, at vi på det politiske niveau kigger på hele samfundsstrukturen og virksomhedsområdet. Vi skal give grønlændere og hjemmehørende, vi skal sikre, at det kommer først. Vi skal give dem alle sammen jobs og tilbyde dem. Men udfordringen her, som vi skal erkende, virksomhedsejerne, der arbejder hårdt, siger, at det også har brug for stabil arbejdskraft, og det der folk fra Østen har. Det har en filosofi, der faktisk fungerer inden for arbejde, og vi skal tænke, at vi skal kunne konkurrere inden for området og sætte os op fra sofaen og måske gøre noget for dem, og fordi det kan betale sig at bare stå uden for arbejdsmarkedet, så vi bliver nødt til at kunne tænke, at vi kan konkurrere, så det har brug for stabile, men det kan vi ikke komme uden, fordi det ligger hos os. Det er os, der skal gøre noget. Der bliver nødt til at være gode rammer for at sikre, at det kan betale sig for at arbejde. Og ja, vi skal måske kigge på selskabsskatten, og hvis vi gør det attraktivt for arbejde, så bliver der også et større omløb i økonomien, og på den måde så kan tandhjulene gå stærkere. Pelle Broberg, du har markeret. Ja. Man snakker også om, at de flere ældre skal i arbejde. Ja, det er vi enige i, men de skal ikke betale skat. Det er det, vi har stillet forslag om. De har en værdi, og vores ældre, som har lyst til at arbejde, altså virksomhederne, arbejdspladserne kan stadig drage nytte af dem. Det, som man har snakket om tidligere i Inatsisartut, som om vi ikke kan snakke om det. Hvad vil vi med de her asiater? Men et flertal i Inatsisartut har besluttet, værsgo, bare kom. Man vil ikke prioritere grønlænderne. Og de kan bare komme med deres koner, og de kan få hvem som helst ind de vil, og virksomhederne kan bare ansætte hvem de vil. Det har et flertal besluttet. Fra Naderak så sagde vi, at hvis vi skal lave sådan en lov, så er vi nødt til at kigge på, hvad man gør i andre lande. Og så har vi sagt, at vi skal være ligeværdige. Hvis du kommer fra Danmark, hvis du kommer fra Østen, hvis du kommer fra Tyskland, og vil gerne arbejde her i Grønland, så skal der være en lov, hvor der siger, hvor længe skal du være her, og hvad er det for en arbejdsplads, du kommer og tager, eller hvem er det, du kommer og underviser. Og det hænger meget godt sammen med fremtiden. Pelle Broberg, hvis I får en naalakkersuisoq, vil I så prøve at opnå, at man ikke længere skal betale skat efter pension? Det kan jeg sige direkte, at vi kom også ind på det i går. Vi har stillet forslag til skattereformen, at man blandt andet pensionisterne og dem, der modtager offentlig støtte, at de skal ikke længere betale skat. Så kan man jo finde en billigere løsning, som er mindre administrationskrævende. Altså en person kaldes jo en pensionist, og når de modtager den her fulde pensionsstøtte efter deres 67. år, altså når man i godsøjne, at de ikke længere skal trylle om det, og at man ikke længere skal se på deres ægtefælles indtægter, så begynder de først at få de her men Aqarru, du har ikke fået ordet endnu. Ja, jeg er glad for, at de andre partier er begyndt at sige det her med, som vi også har stillet forslag om, at de ældste de ikke længere skal betale skat. Men i forhold til det her, altså vi mangler arbejdskraft, men så importerer vi også arbejdskraft udefra. Men hvis man skal tænke samlet på det, så er det jo lidt mærkeligt, den måde, man blander det hele sammen på. Altså hvis man bare tænker på det på den måde. Altså jeg fik arbejde, da jeg var ret ung. Nu har man skærpet reglerne så meget,
at vi ikke kan give de unge nogen som helst særlig erfaring. Hvorfor er det, vi overdriver så meget? Det synes jeg, vi skal tænke på i det her tilfælde. Altså arbejdserfaringen. Vi er nødt til at give de unge noget livserfaring. Man kan ikke komme udenom det. Der er rigtig mange jobs, der er blevet taget fra udefrakommende, men lad os nu erkende, at det er fordi, vi har behov for dem, at vi får dem herinde i landet. Fiskefabrikkerne, når de siger, at der ikke er nogen til at komme og arbejde for dem, så siger man hele tiden, og det er ikke engang sjovt længere, når man gør grin med det. Altså så siger man, at efter 2 uger, så halvdelen af de ansatte møder ikke på arbejde. Altså det er det, de siger fra arbejdsgiverne. Så jeg er ikke overrasket over, at hvis man vil have fokus på at holde fast i produktionen, så skal vi have arbejdskraft udefra. Men vi skal selvfølgelig også sige tak til de mange stabile medarbejdere. Måske burde vi se dem mere som nogle rollemodeller. Men vores landsmænd, de skal jo også kunne se det lidt bedre. Vi reklamerer jo ikke for dem, der arbejder rigtig godt hver dag. Vi har bare meget fokus på dem, der ikke arbejder. Og så ser det jo ud som om, at vi er rigtig dårlige til at arbejde, men vi skal have fokus på de andre også. Akademisen, tak. Vi har 4 emner her i aften, som vi skal ind over. Nu er vi så færdige med det første emne, som I havde masser at sige om, og det næste emne regner jeg også med vil være det samme. Og nu skal vi over til det næste emne, og det er råstoffer. Og nu ser vi så et lille indslag om råstoffer. Siden kolonitiden indtil 1979 er der ikke få registreret råstofminer, og der er registreret 22 miner, og derefter åbnede man op for rubinminen nær Qeqertarsuaq, hvor den blev lukket i 23 sommer, efter at have været på drift i 2 år. Og et andet guldmine, Nalunak, blev lukket i 23, og man arbejder på at få den åbnet igen. Det melder Departement for Råstoffer. Og et eneste åbne mineselskab, der er åbent, det er White Mountain, som ligger tæt på Kangerlussuaq. Nu er det så råstoffer, vi skal i gang med. Vi skal selv etablere en mine. Det ved jeg, I også selv har snakket om. Hvor realistisk er det? Hvis vi selv skal etablere en mine, har vi råd til det overhovedet? Hvem vil gerne svare først? Akadua. Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi ikke bare giver råstofområdet til andre, altså så vi ikke bare giver overskuddet væk. Ja, det er en af de ting, vi skal udvikle på. Det siger ikke, at vi skal smide 100 millioner efter det med det samme, men fra bunden af, der er vi nødt til at arbejde på, også i samarbejde med råstofskolen. Måske kan vi udvikle et eller andet, måske et mindre segment, som måske kunne være sådan noget smykkeproduktion. Det er noget, som vi stiller op på og opfordrer til, at man går efter. Altså, hvis man tager fiskeindustrien lige nu, så har vi lige nu lukket af for muligheden for, at man ikke længere kan. Nu har vi lukket af for muligheden for at få kvoter, hvis man er udlænding. Nu er det kun for grønlændere, man kan få kvoter. Men lad os prøve at få lidt udvikling på råstofområdet. Og man kan ikke sige, at det er urealistisk, hvis vi skal undgå bare at blive seere til udviklingen her i landet. Så derfor opfordrer vi til, at det er noget, vi skal satse på sammen med kommunerne. Har vi så midler til det? Vi har midler til udvikling. Lige nu giver man 50 millioner. Jeg tror, at det er cirka 50 millioner, som man afsætter til udvikling på forskellige områder. Og det er... Så vi står klar i Inuit Ataqatigiit til en reform, blandt andet med henblik på at udvikle råstofområdet. Akademisen, du har markeret, ja,
flotte tanker giver ikke flotte resultater. Altså lige nu siger IA, eller i dag er det kommet frem, at man vil etablere en grønlandsk mine. Hvis vi lige tænker os grundigt om, hvorfor er det så, jeg troede, de gik efter, at vi skulle opnå selvstændighed, hvis man vil den slags. Altså, hvis vi kun vil det offentlige og kun vil selvstændighed, hvornår vil man så opnå det? Det er derfor, vi har behov for at modernisere selvstyreloven. Nu, når man har et overskud på 75 millioner, så ved vi godt, at vi derefter skal dele overskuddet. Vi har behov for en selvstyrelov 2.0. Du snakker om, når man kommer efter de her 75 millioner. Lad os overtage i området. Vi har jo bare overtaget en pyntelavkage. Selvstyreloven skal moderniseres. Den skal være baseret på os. Den skal ikke være baseret på Danmark. Den skal give bedre vilkår for de hjemmehørende. Vi har behov for en ny selvstyrelov. Det står, at jeg er klar til at arbejde på. Akrador, kan du svare på det kort? Da vi lavede fiskeriloven, så stod det i hjørnet og kunne ikke komme ud af hjørnet. Og da vi lavede noget andet reform, og så sad de i hjørnet og vred sig. Altså, vi vil udvikle råstofområdet. Hvis andre synes, at man ikke vil det, så skal vi nok selv sørge for, at det kommer i orden. Peter Davidsen, du har markeret, men du har selv sagt uran efterforskning. Vores bagland har sagt nej til udvinding fra Kværnefjeldet. Så den mulighed, den vil vi ikke længere gå efter i Siumut. Vi er nødt til at kigge på de forskellige ejerskabsmodeller, fordi man nævner de her selvstændige, men vi er kun 56.000 her i landet, så der er altså begrænsninger for, hvor meget vi kan konkurrere med hinanden. Hvis vi var rigtig mange, så ville det være noget helt andet, og der synes jeg, at vi fra det offentlige side også er nødt til at passe på vores ressourcer, fordi vi ved godt, at når man laver noget undersøgelse af råstoffer, så begynder man at fjerne råstoffer for at undersøge deres komposition. Altså hvis man bare på en eller anden måde kunne sikre, at det her stykke guld, altså hvis du fjerner et tons guld, hvis du fjerner et tons jord, hvor meget guld er der så, hvor meget thorium er der så? Det burde ellers være det, som burde komme os til gavn, men hvis vi bare fjerner det en gang, hvis vi ikke sikrer os for det, og sætter midler af til side for det, så kommer vi til at miste det. Det er derfor, vi skal sikre, at vi grønlændere får gavn af vores råstoffer, og den eneste mulighed, det er at lave en eller anden ejerskabsmodel, som sikrer, at vi får nogle indtægter. De her, når der er et overskud på over 75 millioner på overskud fra råstoffer, så skal man dele det med Danmark. Hvis I bliver naalakkersuisut, vil I så ændre på det? Ja, altså alle partierne er nok enige om det. Vi vil ændre på den del af selvstyreloven. Vi vil opnå statsdannelse, og derfor har Danmark også en pligt til at hjælpe os. Jeg synes sagtens, man kan indgå en aftale omkring det. Nivi Olsen. Først vil jeg gerne lige sige, at fra demokraternes side, det her White Mountain, dem har vi holdt møde med adskillige omgange. Og der siger de så, at de virkelig har anstrengt sig med hensyn til den nu afgåede koalitionsregering. Så jeg kan ikke forstå det her med, at vi har gjort det svært at gemme os og vredet os ude i krogene. Det kan jeg ikke genkende. Det rigtige, det er, vi er nødt til at se på vores erfaringer. Vi har Nuna Minerals og Nuna Oil. Hvordan er det kørt med dem? Hvorfor eksisterer de ikke i dag? Altså, vi har tænkt os at tage de her forskellige ting op, ikke også? Altså, jeg synes, at vi skal være mere modige. Det her land er meget stort, det har rigtig mange ressourcer, som vi ikke gør brug af. Og det, vi skal se på, det er, hvis vi kigger på Alcoa, som lå i nærheden af Maniitsoq. Det var en kæmpe mulighed, men man var bange for, at også på en eller anden måde politisk,
så siger de, at de kommer til at rovtjene på os, og så har man stoppet projektet. Da vi så ikke ville, hvor tog de så hen? De tog til Island, og nu er det deres største indtægt. De tjener ikke mest på turisme eller fisk, de tjener mest på Alcoa. Man plejer at sige, at kravene fra Grønland er alt for høje, og så stopper de her mineselskaber. Er vores krav for store? For skrappe? Vores krav er gode, fordi vi vil beskytte folkene. Altså, vi har nogle af de skrappeste. Du sagde lige, at vi er nødt til at få virksomhederne her i landet. Ja, for eksempel Alcoa og andre. Altså, vi skal lære den her slags minedrift, og vi skal ikke være bange for, at vi får nogle andre indtægtsmuligheder. For eksempel i Island, så er det blevet deres vigtigste indtægt. Men så bare det her, når der er nogle virksomheder, der banker på døren, så begynder vi at lægge forhindringer i vejen med en hel masse administration. Men vi skal være klar til, at de kommer. Vi skal være klar, vi skal være professionelle. Så når der er nogen, der banker på døren, så kan vi gå i gang med arbejdet hurtigt, ligesom de er rigtig dygtige til i andre lande. Vi er nødt til at gå videre. Henrik Fleischer, ja tak. Vi sagde, at inden for at vi bør stoppe al minedriften først efter vi er blevet dannet os et stat, så i gang vi sætter dem igen. Ja, hvad skal vi ellers leve af som selvstændige, så fremt alt råstoffet er udvindet? Så vi vil gerne arbejde for, at vi statsdanner os og kigge på personfradrag, obligatorisk pension. Og det her med obligatorisk pension, det bliver nødt til at fjerne fuldstændig, at det skal komme fra personen. Og det, som IA var inde på, ja, inden for råstoffer, ja, vi bliver nødt til at privatisere Royal Greenland. Lad os få kvoterne, der bliver ud til EU, det skal vi få tilbage. Jeg er meget enig i andre, men vi skal først til statsdanne os. Pelle Broberg Nalerak. Ja, nu er det igen, at man prikker på det andre. Vi har også kigget på det tidligere valgperiode, dengang den formand præsenterede det som et forslag. Det har jo vi støttet op omkring, men vi sagde ellers, at vi skal få grønlænderne kommer først, men hvis vi kigger på Royal Greenland, hvis der er nogle Royal ledere, der ikke kan løfte opgaven, og det samme med Nunaor eller andre mineselskaber, dem har man fjernet for at få kapitalen til brug, selvom man siger, at vi skal være selvstændige, og man lukker ned for selskaber, og nu kan jeg godt forstå under valgdebatterne, idéerne, men hvis vi kigger på selvstyreejet, vi skal sikre bankerne, at det er man ikke interesseret i, og vi sender pensionsindbetalingerne ud af landet. Det vil det ikke sikre, at arbejdet bliver inde i, og vi sender milliarder ud af landet, og hvor mange milliarder står ude i Danmark, og det kan vi ikke bruge her i Grønland, for det er her ikke. Hvis vi kigger på mineral- og råstofloven, at den er alt for streng, at kravene er alt for strenge, så at det skræmmer minevirksomhederne ud. Skal man gøre noget ved det? Hvis vi kigger på bloktilskud, vi har jo ikke nedskæret på bloktilskud, fordi vi ikke engang har opnået det her 75 millioner, men det handler ikke om lovgivning, men det at Grønland er ikke attraktiv, så synes vi heller ikke, at vi skal, hvis vi kigger på kryolitten, vi kan se, at der er et kæmpestort hul, at
her får I et hul i Grønland. Det kan vi ikke bare acceptere. Vi bliver nødt til at tage det næste skridt, før vi ændrer på. Så det er først, når vi danner os et republik, at vi kan gøre noget ved det og komme ud fra rigsfællesskabet. Så på den måde kan vi have direkte samarbejde med andre lande og virksomheder udefra. Så vi har nogle store opgaver foran os. Peter Davidsen, du har markeret. Det er succeser, politisk og fiaskoer. Det behøver ikke at gøre ondt, når vi snakker om dem. Det er noget, vi skal løse, når vi kommer ind på Inatsisartut. Så derfor skal vi fra Siumut nævne kontrol over råstofomdrifterne. Hvor stor kontrol overholder vi? Jeg har kommet efter Ruben men det var en udfordring. Vi kunne ikke finde ud af, hvor store indtjeninger der har fået eller overskud. Det har ikke engang givet noget til Riddersuitiat. Så disse forskellige forhold, og vi bliver nødt til at have større kontrol inden for det. Og så frem der skal være kontrol over råstofområdet, så bliver vi også nødt til at have folk, der er uddannet. Vi kan ikke sige, at råstof, det har vi overtaget, så kan vi løse det selv. Vi bliver nødt til at forhøje og styrke uddannelsen inden for det, og det har vi alt mange. Råstofskolen, at der er 3, 4, 5, 6, der bliver uddannet i den skole. Råstofskolen handler mere om sprængninger, men vi har også brug for ingeniører og andre områder og eksperter. Så det kræver, at man har en høj uddannelse inden for råstof. Det kan vi ikke undgå, og det er noget pligt, vi skal opfylde, så vi kan holde det rette kontrol og tilsyn. Peter Davidsen, tak. Aqalo, du har markeret. Og hvis der er overskud i virksomheden, så betyder det ikke, at vi bliver rige. Overskud i virksomheder, så kan man også undgå skat, så frem det prøver. Og et det forhold, som det blev nævnt her, for eksempel obligatorisk pensionsopsparing, og det har vi sagt, at det skal afvikles, og der er nogle af partier, der nu er enige i det. Og nu har Naalakkersuisut lånt 400 millioner fra PFA og smidt dem ud af landet og siger, at vi efterlader det Grønlandet, så det hænger ikke sammen. Så vil jeg også bare sige, at skibet er sejlet, selvom som det gør ondt og sket uanset hvor meget vi græder, og så føler og kryolitminen ikke fyldt op med tårer og omdannet til kryolit igen. Vi skal kigge på, der skal ikke til for at gøre noget, at der kommer først en dokumentar om det. Så vi bliver nødt til at være bedre inden for det. Og inden for råstoflovgivning, hvad er det for en ting, vi ønsker? Hvis vi kigger på afrikanske lande, der har lovgivning, har det tjent penge? Nej. Er det et gavn for dem? Men lad os lære af dem, hvad der er sket. Skal vi kunne løfte opgaven, hvis vi selv driver minerne? Ja, det kan vi kigge på. Lad os have nogle rammer, der faktisk gør, at råstof er til gavn for Grønland. Og så fremt rammerne gør det muligt, så den gamle politiker har sagt, Alcoa, hvad sker der? Hvis vi kigger på råstofstyrelsen, kan det løfte opgaven? Jamen, i det offentlige, hvis vi bare vokser offentligheden, men vi bliver nødt til at få det rundt, få det op og ned. Innovation inden for politik. Nogle gange bliver vi nogle gange lidt for ekspert der inden for forhindringer, og det er rekord mange ansøgninger, fordi det er næsten op på 9 nu, råstofansøgninger, og nu er der en større interesse af investeringer, og
Dengang, da der var valg næsten hvert år, fordi der var et politisk ustabilitet, og nu er der stabilitet, og nu er der flere ansøgninger. Og nu har man kørt hele valgperioden, og det er først sket igen efter rigtig, rigtig mange år. Så det er derfor, at hvis vi skal udvikle erhvervet, velfærd og vilkårene, så skal der mindst være, så kræver det altså, at man holder hele valgperioden helt fuldt ud. Det gør vi hver gang, når vi er i spidsen hos Inuit Ataqatigiit. Så jeg er ret sikker på, at det skyldes den her ustabilitet i Grønland, at der ikke er så mange interesserede i Grønland. Og der skal være en smykkelov, en ny smykkelov, som skal løftes, så vi kan også gøre nytte af, hvor vi selv udarbejder og producerer råstofferne. Så en ny indtægtskilde, som er sat på plads. Jeg kan se, at jeg har markeret, jeg har skrevet ned. Henrik, jeg har ikke glemt dig. Henrik, værsgo. Jeg troede ikke, at du havde øjne i øret. Den her uddannelse eller skole, der blev nævnt, så jeg er lidt forbavset omkring, at uanset om der er tale om skipperskole eller søfartsskolen og den her råstofskolen i Sisimiut, og det er nogle lave uddannelser, og andre indførte uddannelser med gode materialer, det ser meget flot ud, men vi bliver nødt til at have en uddannelse. Men skal vi ikke beholde det, vi har? Men den ligger alt for lavt. Hvordan ligger den lavt? Hvordan er den for lav? Som du sagde, at der kun er 3, der bliver færdige i Sisimiut. Vores råstoffer, det heldigvis har Alcoa i gang startet, fordi så har vores punkt lidt indhold endnu. Det er det samme med Evidut. Så vores formand har sagt, at det kan allerede igangsætte den nye dokumentar omkring Dundas. Nu kommer jeg ind til indholdet. Europæerne og andre lande rift omkring råstoffer, så vi har en beslutning, Europa eller USA, vi bliver nødt til at beslutte os og forhandle med disse. Og det her med rift om Kangerlussuaq lufthavnen, og det der en hel masse erhverv, der bliver ramt af det. Hvorfor kan vi ikke bruge Kangerlussuaq som er handelslufthavn og omkring levende og ikke levende ressourcer? Nu er der en enkelt råstofmine, der er i drift. Hvornår skal vi blive stat? Det er op til vælgerne. Det er der, vi vælger på. Skal vi først vente mange år, til vi bliver dannet os et stat? En dansk ekspert siger, at vi kan være selvstændige, når vi vil. Jeg har set dig, Nivi, men Pelle har markeret for længst. Ja, jeg har markeret for længst. Vi snakker om noget meget mærkværdigt her i aften. Der er interesse i udlandet. Vi er glade for det, når vi snakker om de her ting. Men så er vi også heller ikke så glade for det alligevel. Så hvis det skal være mere attraktivt at komme her, så skal vi ikke stoppe på den varme stol, men så prøve at kigge på, hvordan er det, vi vil drage fordel af, at der er fokus på Grønland lige nu. Det har vi ikke sat os fast på politisk endnu. Vi kigger hele tiden på, når der er interesse for Grønland, så siger vi, at de prøver at sælge Grønland, de prøver at overtage Grønland. Når vi bliver ved med at tænke sådan, altså politikerne kan ikke tænke så grundigt hele tiden, hvis vi gerne vil arbejde med udlandet, men så skal vi tænke på, hvordan kan vi få mest ud af det her, fordi vi ved, at de er interesserede i os. Det er ikke noget tabu. Der er rigtig mange lande, der gør det.
Island gør det, Norge gør det. Så når vi leder efter samarbejdspartnere, så har vi tænkt rigtig meget på de her lande, Island, Norge, EU, hvem end det bliver. Altså, hvem kan vi samarbejde med inden for råstofområdet? Og der kan vi ikke komme udenom Canada. Canadierne har også lært noget omkring råstof og mineralaktivitet i Arktis. Men hvis vi skal det, så kan man slet ikke komme udenom, at nu, som situationen er nu, hvor Danmark får halvdelen, så er det ikke attraktivt. Men det betyder ikke, at vi ikke skal forberede os. Så når den dag begynder, hvor vi begynder at interessere i at lave udnyttelsesaktivitet, så kan vi begynde at sikre os, at Danmark ikke får del af fortjenesten. Nivi Olsen, ja, jeg vil også gerne lige sige tydeligt, altså vi vil gerne statsdanne os, men fra Nadaraq, så bliver man spurgt om hvordan, og så siger de hele tiden, at vi kan få bloktilskud fra 20 år fra Danmark. Det er vi ikke enige i. Altså, vi skal ikke være vi skal ikke blive selvstændige på socialen. Det er ikke selvstændighed, hvis man skal regne med, at man får penge fra et andet land. Den rigtige vej, det er turisme, fiskeri, råstoffer. Vi har ikke engang nogen høje uddannelser for fiskeriområdet. Så vi er nødt til at arbejde for at forbedre rammerne, uden at forlade os på hjælp fra andre. Det er bare at lade som om, at man er selvstændig, hvis man hele tiden forlader sig på, at man skal få løn for andre. Det er det samme som at sige, at hvis vi flytter hjemmefra fra far og mor, så skal vi ikke sige til dem, vi regner med at få penge fra dig hele livet. Men det vi vil fra demokraternes side, det er, at vi arbejder ud fra vores ressourcer og giver de folk, der gerne vil i uddannelse, give dem nogle rigtig gode uddannelser. Det er den måde, vi gerne vil hjælpe landet på vej på. Det var et direkte til Pele. Ja, man kan ikke komme uden om at tydeliggøre, at vores forslag, det er det, som der står i EU's reglementer, og så er det ikke forkert at sige, at lad os lave udvikling med den støtte, vi får. Altså, der er ikke nogen, der får halvdelen af det. Vi kommer ikke til at smide vores ressourcer ud af landet. Det er ikke, fordi vi forlader os på den støtte, men hvis vi skal se på det som en forhindring, så lad os kigge på, hvordan vi kan lave udvikling som en stat. Vi kan ikke blive ved med at se det som en forhindring, at fordi man ikke er klar, så er vi nødt til at vente lidt længere. Altså, det er ikke der kravene om selvstændighed ligger. Vi skal bare sige ja eller nej. Hvis man siger nej til selvstændighed, så er det ikke sådan, at det ikke er vores i al evighed. Hvis man siger ja, så betyder det ikke, at det er vores endnu. Fordi resultatet af en afstemning skal først ende om Inatsisartut. Nu er vi så færdige med det her emne, og nu skal vi over til et andet emne. Nu har vi så haft om råstoffer, og nu skal vi så snakke om turister, men vi skal lige se nogle tal først. De her slags store turistskibe kan man se masser af om sommeren. I 2033 så var der i alt 76.477 mennesker, der var med ombord på de her turistskibe. Og turister, der kom via flyforbindelse, dem var der 55.290 af. Det vil sige, i 2023, så var der i alt 131.767 turister, som ankom her til landet. Antallet af turister, dem kan man se her. Og under coronaepidemien, så er der ikke så mange, der var ude at rejse. Men de her tal, de viser, at turisterne, de er steget med 46%. Da Nuuk Lufthavn blev åbnet i november, og derfor er der nu nye fly, der kan ankomme til Nuuk, og United Airlines har tænkt sig at ankomme til Nuuk 2 gange om ugen i løbet af sommeren, og planen er, at den kommer 30 gange fra USA. SAS har også planlagt en sommerrute, som kommer 3 gange om ugen, så man kan godt forestille sig, at lufthavnene i Ilulissat og Qaqortoq, når de engang åbner, så vil det komme endnu flere turister i fremtiden. Nu har vi så allerede set, hvor mange turister, der kommer her til landet. Vi sagde også i indslaget, at når Ilulissat lufthavnen åbner, også når den åbner i Qaqortoq, og når den åbner i Danmark, Nuuk, så kommer der det her SAS-fly fra Danmark. Og så vil jeg gerne spørge,
er vi klar, eller hvor klar er vi som land, for at der kommer så mange turister? Akkadu? Ja, hvis man skal se på det, turisteområdet er så uudviklet lige nu, at vi ikke engang rigtig har nogle målgrupper. Altså, hvad er det for nogle slags målgrupper, som vi har tænkt os, at vi gerne vil have her til landet? Er det de her rygsækturister? Altså, de er ikke særlig interessante, hvis det er særlig attraktivt, hvis de begynder at komme her til landet, og vi håber ikke, vi får Islands tilfælde, fordi vi kan se, at de havde så mange turister, der kom, at det faktisk har kostet deres land meget, og priserne steg rigtig meget, fordi de prøvede at dæmme op for turismen. Men det gav bagslag, og de her store turistskibe, altså der bliver holdt afstemninger, hvor folk ikke vil have, at der kommer turistskibe hos dem. Så vi har sagt utvivlsomt fra, at der 17 med hensyn til de her store turistskibe, der ankommer, så skal vi have nogen med ombord, fordi vi skal have penge fra udlandet. Altså, man har kun set vores egne lommer som noget, vi kan hente op fra, men hvis vi kigger på Færøerne, de har mindst 5 forskellige afgifter for turistskibe, og når de så anløber i land og skal have strøm, og så har der krav om, at de skal slukke deres maskiner, og når de så køber el fra land, så kan man drage nytte af det på forskellige områder. Så vi er selv nødt til at drage bedre nytte af det. Det er ærgerligt, at vi beklager os så meget over for de turister, der kommer. Vi skal se dem med en dollartegn i øjnene. Vi skal ikke være dem underdanige. Vi skal se dem som store, tykke store, tykke punger, der kommer her til landet. Vi så have højere afgifter. Jeg har selv været naalakkersuisuq, og jeg har prøvet at skabe noget, men det har man så ikke brugt i særlig stor grad, fordi de selvstændige her i landet, og så er der de her visitørcentre, som skal køre bedre, altså dem prøver man at spare på nu. Og så de her afgifter, hvordan man på en bedre måde, og ikke mindst med hensyn til, hvordan vi bliver mere attraktive som en filmnation. Altså, det vil sige, der skal være turistafgifter. Det har vi stillet forslag om, at de her steder, som der skal være flere afgifter, men det fik vi afslag på. Kommer I så med flere afgifter? Peter Davidson, er vi klar? Vi er ikke klar på alle fronter, det er jeg nødt til at sige. Og man er nødt til at samarbejde med kommunerne om det her. Altså de her turister, der kommer, de kommer til at gøre brug af landet, og man er også nødt til at føre tilsyn med dem. Men det, som jeg gerne vil sige, det er, at den nye lov sikrer, at hjemmehørende skal have ejerskab på mindst 66%, og dermed sikrer man, at fortjenesten bliver her i landet, forstået på den måde, at de eksterne finansierer, hvis vi ikke havde sat grænser for dem, så vil udviklingen måske gå hurtigere, men når vi har sat de her grænser, så giver vi mulighed for hjemmehørende selv, altså ud fra hvor parate de selv er, at lave udvikling. Og det synes jeg, at den her nye lov er rigtig god, fordi den beskytter hjemmehørende og sikrer, at vi har omsætning her i landet. I forbindelse med miljø, så er jeg fuldstændig enig med Akkadu. Der skal vi være klar, at hvis der sker et eller andet havari med hensyn til de her turistskibe, hvor klar er vi så, hvis der sker en ulykke, også på helikopter- og flyområdet. Så alle de ting skal vi arbejde på. Og så vil jeg også kort lige sige, at vi som det næststørste parti er vist de eneste, som ikke er flygtet fra regeringskoalitionen. Hvad mener du, når du siger det? Altså, vi har haft naalakkersuisut i forskellige regeringskoalitioner. Ja, skal vi ikke lige vende tilbage til turisme? Må jeg ikke nok lige bede de andre partier? Ja. Men når turisterne kommer, de her afgifter, vil I arbejde for, at der kommer højere afgifter? Vi har ikke noget imod, hvis der kommer højere afgifter.
Og det skal man selvfølgelig arbejde med turistoperatørerne om. Hvis priserne og afgifterne bliver højere, så er det fint med os. Jeg vil gerne komme med et eksempel fra vores egen kommune, hvor der kommer afsted en øget antal af turisme, og der har vi lavet den afgift, som har været positive effekter, og man har brugt den her afgift til forberedelsesarbejder. Så jeg har ikke noget problem med, hvis afgiften stiger. Det vil kun være til gavn for Grønland, og det er det, der skal være formål. Pillebro-børn eller jeg bliver lidt inde på politikken, fordi det er meget anstrengende. Vi kan ikke engang sige grønlænder fra Siumut, fordi vi siger kun hjemmehørende. Jeg har sagt hele tiden, da vi behandlede den i den tid, nu er der snakket om Grønland. Så nu må heller ikke sige grønlænder i Folketinget. Det handler om, det handler om turisme. Lad mig blive færdig. Nu er der en klage omkring at hjemmehørende, men nu er der ingen beskyttelse for grønlændere, fordi det er indvandrerne, der bestemmer, fordi det er derfor, vi snakker om. Du må gerne besvare mit spørgsmål. Er vi klar til, at som rigtig mange turister, jeg prøver at svare dig, ja, det må det. Jeg prøver, det er det, jeg gør. Det er derfor, at vi ikke er klar med lovgivningen, hvor det er ikke justeret og tilpasset til grønlænderne. Nu kan vi se, at det skaber konflikt, så vi er ikke klar. Det er også det, at nu er vi endt i den situation, hvor vi ikke er klar, selvom vi har fået det nye lufthavne. Og nu bliver det erkendt også fra eksperterne, at vi bliver nødt til at stå fast i, hvem vi er, og styre på identitet. Ja, Siumut blev nævnt. Ja. Jamen, der er nogen, der siger, at vi ikke kan se grønlænder. Meget kort kan jeg sige. Jamen, jeg behøver ikke engang at forklare, at jeg er grønlænder, fordi jeg er så grønlænder, at jeg ikke engang behøver at overforpæle. Jeg kan også arbejde for Grønland som Grønland. Ja, så har du besvaret. Så går vi over til Henrik Fleischer. Ja, tak. Vi som det nye parti i forhold til den nye og nugældende turismelov, den vil vi gerne lave på ny, så den er tilpasset til samfundet. Og i forhold til krydstogtskibe og flyturister, og for eksempel Kangerlussuaq blev druknet ved de nye ordninger som den næststørste destination. Så det her centralisering, der foregår, får til, at det andre steder dør ud. Så i forhold til krydstogtskibe, der ankommer, og det skaber uro i miljøet og naturen, hvor der også er nogle traditionelle i jagt og fiskeri, og der skal være flere i forhold til mere lokalt ankrede turistaktiviteter. Jamen, lad os kigge på, hvor meget vi kan løfte og gå ud efter det. Men nu er vi i gang til at åbne for lufthavnene i Nuuk og Ilulissat og Qaqortoq, og der kommer flere til Nuuk, og SAS vil have 3 gange om ugen. Der kommer helt sikkert flere turister. Så den er todelt her. Dengang havde vi Narsarsuaq og Kangerlussuaq på grund af regulariteten. Så har man frataget fra Kangerlussuaq. Det kunne ellers nå hen til Kangerlussuaq, hvis man holdt Kangerlussuaq åbent og stadig for at vente i 14 timer for rigtig mange mennesker. Det skal vi lige huske. Nive Olsen. Turismeloven skal beskytte grønlændere og hjemmehørende, fordi det er dem, vi skal så vidt muligt beskytte. Men erfaringerne i Nordgrønland er meget fremtrædende, hvor jeg kommer fra inden for turismen. Men
Nu handler det meget mere om udefrakommende investorer, om at beskytte dem. Det er jo ikke det. Sådan er det jo ikke. Fakta er, at så vi vil gerne beskytte hjemmehørende så meget, at man gør, at servicekontrakten skal beskytte hjemmehørende, hvordan den her kultur, det er måske noget, vi skal kigge på, fordi man kan ikke konkurrere med virksomheder, der indgår i servicekontrakten. Så vi mangler nogle inkubatorer i Sydgrønland, som kan give vækst inden for turismeområdet. Så det er derfor, at vi siger, at folk fra Ilulissat står 100% klar. Så det er derfor, at vi bliver nødt til at give dem nogle særlige vilkår regionalt, frem for at have en landsdækkende lovgivning. Så vi vil gerne give alle regioner forskellige muligheder for at skabe lighed. For eksempel på grund af, at nogle regioner har behov for at have nogle inkubatorordninger. Aqalwaq, vi siger tak til Atassut og Siumut. Det er jo selvfølgelig, at da vi udarbejder lovgivning, det er selvfølgelig beskyttet lovgivning. Der er selvfølgelig nogle ting, der skal også ordnes, og jeg er enig i, at det offentlige, der får tilskud fra offentlige, det skal vi selvfølgelig også beskytte. Men vi skal ikke gå ud fra alene Ilulissat. Så der er en hel masse muligheder også i Vestgrønland. Men udviklingen skal også ske i hele kysten og i samarbejde med kommunerne. Så jeg synes, at i forhold til udviklingen af erhvervet og turismen, så er en del af politiske opgaver at snakke med og have dialog med selskaberne og kommunerne. Og jeg vil gerne opfordre partiet Naleraq at stoppe med at sige, hvad de andre partier siger. Vi kan selvfølgelig sige grønlændere. Den her, fortæl jeres egne idéer, så skal vi nok fortælle vores egen. Jeg skal lade være med at få splittelses. Så jeg håber, at dette kan modtages af venligt. Jeg synes, at man skal stoppe med at fortælle, hvad de andre partier siger. Og vi bliver nødt til også at holde sammen i hele landet i forhold til, hvordan vi kan indordne i forhold til tilskuddene inden for turismen. Vi ved jo ikke, hvad der skal ske om 10 år. Vi har vi skal holde sammen, og det er det, vi skal holde. Pelle, du blev nævnt med direkte. Jeg er ked af, at det blev modtaget forkert, men vi går ud efter lovgivning, og i forhold til skal. Jeg vil lige citere, hvad der står i KNR. Identitet, Aya og Agi mener, at vi skal få vores identitet på plads. Så vi peger ikke på nogen andre. Det er, hvad man ved gennemgåelse af lovgivningen, at vi er endt herude. Men hvis vi ikke kan sige noget omkring det, hvornår kan vi så sige om det? Vi holder debatten i tid. Jeg vil også sige, at med den voksende turismeaktivitet og sundhedsvæsenet vil også blive ramt på en eller anden måde. Skal man så opfordre for eksempel nogle ældre, der kommer ind som turister og har brug for hjælp fra sundhedsvæsenet? Hvordan kan vi have en strategi om det? Jeg kommer fra den største by i landet.
Ja, vi har set erfaringerne med det. Nogle gange, når er der op til 4 krydstogtskibe, der er, hvor man kan ikke engang se isbjergene derude. Hvis vi bare alene tænker på det, er det så realistisk i den lange bane, at vi fortsætter med det. Krydstogtskibspolitikken bør være bedre. Jamen, så lad os sige, dem, der har råd til, så det må gerne ankomme. Jamen, næsten hele befolkningen og hele det offentlige i Ilulissat servicerer krydstogtskibene, mens hjemmehørende venter udenfor. Da man udarbejdede turismeloven, så havde man også snakket med turistaktørerne i Ilulissat, selvom man prøvede at vente om til identitet. Jeg vil ikke komme ind på det. Det handler om statsborgerskab. Men det, som sundhedsvæsenet kan løfte, det er, vi skal ikke prioritere på, vi skal ikke udvikle turismen på bekostning af vores sundhed. Vi skal have sustainable tourism. Vi skal tænke på, er det realistisk med 3.000 med turister til en by på 1.000 befolkningstal. Det er jo ikke negativt, det vi tænker. Vi lader os snakke med organisationer inden for krydstogtområdet, så kan det være, at de har nogle idéer, så ved de, hvordan det skal gøre. Henrik Fleischer. Det er det centrale i spørgsmålet. De her krydstogtskibe, der er med på krydstogtskibene, om det kan have en effekt på sundhedsvæsenet. Jeg er helt sikker på, at skibene selv har noget lægepersonale. For eksempel Styrmændenes forening i Grønland har vi holdt møde med, og de sagde blandt andet, fordi de arbejder også med turisme nogle gange, og de sagde, at de her lægeerklæringer, dem har man stoppet med her i landet. Nu skal man først til Danmark for at få en lægeerklæring. Så her i landet, men færingerne og danskerne, de kan sagtens få en lægeerklæring. Sådan nogle ting er vi nødt til at undersøge fra bunden af. Altså først kunne de sagtens tage til læge, men så af forskellige grunde, så var det fordi, at lægerne havde fået det som biindtægt, og så har man holdt op med det. Og så vil de ikke længere lave den slags erklæringer. Altså jeg ved ikke, om det er det, men det er det, man skal undersøge. Det kan jo ikke passe, at vores skibsofficerer. Tak til Henrik Fleischer. Akkurat, du har også markeret. Ja, hvis man skal udvikle på turismeområdet, så er det også nødvendigt, at man kigger på de regionale sundhedsvæsener. Fordi vi ved godt, at brandvæsenerne har forskellige mangler på forskellige udstyr, hvis der skulle ske et eller andet. Så hvis man skal lave noget mere beredskab på turismeområdet, så handler det også om sundhedsvæsenet, det handler om brandvæsenet, og det handler også om at give flere penge til kommunernes beredskab, og hvor vi skal hjælpe mere fra centralt hold. De virksomheder, der får støtte fra det offentlige, de arbejder kun med turisme. Derfor er jeg enig med Adasut, og vi vil også gerne snakke med Adasut omkring de her afgifter. Der har vi behov for, at man måske har nogle helt særligt tilrettede afgifter. Men vi har absolut behov for at stå sammen om det her spørgsmål, og også afsøge mulighederne hos erhvervet, for at se, hvor vi kan hente nogle indtægter. Skal man så også inden sundhedsvæsenet, altså inden for sundhedsvæsenet, så sker alt centralt placeret i Nuuk, og det er fint i sig selv. Men vi har også nogle behov ude omkring de forskellige regioner. Nogle gange er der kæmpe krydstogtskibe, og der har vi ikke engang noget udstyr til at klare eventuelle olieudslip.
Tak til Aqaruk Egede. Peter Broberg, ja, det handler om det, som vi snakkede om i går, og det forslag, vi har stillet. Vi har behov for at lave en tilpasning i forhold til læger rundt omkring på kysten. Hvis vi kan køre turismeområdet på en måde, som vi magter, så kan vi se, at der vil ske udvikling rundt omkring på hele kysten, og der kan man altså, vi vil aldrig fra Nadaraks side begynde at støtte, at man skal betale for at gå til læge, men vi vil gerne udvikle på det at have mulighed for at tage til læge i hele landet, uanset hvor man er, også tandlæge. Og på den måde vil vi også kunne servicere turisterne bedre, og vi er nødt til at sikre, at de midler, der kommer i omsætning, også tilfalder landet. Og derfor skal vi ikke stå tilbage for, at når vi får læger ind her i landet, altså så betyder det jo ikke så meget, om de måske snakker lidt gebrokkent vores sprog, men dem, de skal arbejde for, det er grønlænderne, der bor her i landet. Men dem, som også kan få noget service, hvor vi gerne vil vise, at Grønland er åben for omverdenen, altså dem, de har også mulighed for, vil jo også have mulighed for at tage til læge. Nive Olsen, Demokraterne, ja, vi er nødt til at passe meget på med turisme, fordi erfaringerne fra andre lande viser, at hvis der sker noget dårligt, og den turist ikke får en god service, så kan det have meget alvorlige konsekvenser. Det skal vi være klar over. Fra Demokraternes side, så har vi stillet forslag om at indgå samarbejde med WHO, fordi der er mulighed for, at de steder, hvor vi har rigtig meget turisme, der er der mulighed for, at vi kan få noget lægehjælp over. Og der synes jeg, at vi er nødt til at være mere åbne over for den slags muligheder. Når det kommer til turisme, så er skævvridningen der, at vores evne til at tjene penge på det, den er vi nødt til at aktivere, fordi bare for eksempel i Ilulissat, så er der rigtig mange, der kender til Sammermjøt, og der er Uunartok i Sydgrønland, og der er Sammermjøt. Der er seværdigheder, som når vi kommer til andre lande, altså jeg har aldrig set nogen andre steder i verden, der er lige så flotte som det, vi har her i landet. Men selv når man kommer til steder, der er mindre flotte, så betaler man ud af næsen for at se dem. Men når her i landet, så giver vi det bare væk gratis. Hvis vi kunne tjene på det, så vil der også være en skilling, der faldt af til sundhedsvæsenet. Så alt hænger sammen. Og det er noget, man skal være opmærksom på rent politisk. Vi er nødt til at være bedre til at tjene penge, og vi er nødt til at tænke os lidt mere om, og så være dygtige til at have et dollartegn i øjnene. Siumut. Peter Davidsen. Ja, der er vi fuldstændig enige med Demokraterne. Vi skal være bedre til at tjene penge, og vi skal også være bedre til at se efter finansielle muligheder. Med hensyn til sundhedsvæsenet, så synes jeg, der er et stort behov for, at sundhedsvæsenet, som lige nu er under pres, altså selvfølgelig dem, der kommer fra udlandet, dem kan vi jo ikke bare skubbe til side, så vi er nødt til at lave en eller anden ordning. Og så med hensyn til brandvæsenet, altså brandvæsenet, det er jo noget, der er på land. Deres ansvarsområde, det er land, men det, der er til havs, det er et politianliggende. Og det er først, når politiet beder brandvæsenet om hjælp, at brandvæsenet kan begive sig ud til vands. Så her i Nuuk og andre steder, hvor mange både har vi så, som kan lave brandvæsensarbejde. Den slags er vi også nødt til at være opmærksom på. Og også det, som Aqaruk kom ind på, med hensyn til miljø. Ja, vi er nødt til at indføre nogle afgifter på en eller anden måde. Der er en hel masse der er en hel masse ting, der bliver udledt i luften, og så er der også meget, der bliver meget spildevand. Og jeg tænker på, vi vil deltage i forbindelse med nogle afgifter og prøve at indgå aftaler med andre partier. Så med hensyn til grønlandskhed, så synes jeg, vi er nødt til at sige, altså hvad er det, vi snakker om overhovedet? Jeg bliver ikke... Det sidste spørgsmål, som man skal svare på hurtigt. Når der kommer flere turister, så træder de jo på jorden også. Hvordan kan vi passe på miljøet? Et hurtigt spørgsmål. Hvordan kan vi beskytte vores natur, når der er så mange turister? Peter Davidsen, vi begynder med dig. Vi er nødt til at sætte nogle grænser. Altså, der skal være forskellige afdelinger. Altså, hvor er det, vi vil have turister henne? Hvor er det, vi skal passe på vores jagtområder? Det gør vi som kommune. Det tror jeg også, vi er nødt til at gøre på landsplan, fordi vi er også nødt til at beskytte vores fiskområder og jagtområder. Vi skal ikke bare have turisme over det hele.
Altså for eksempel, så er man kommet træplanker på jorden på nogle steder. Er det den slags, man skal ud i? Ja, Pelle Broberg. Man kan ikke komme uden om, at det er noget, som dem, der bor lokalt, skal bestemme. Altså, jeg vil ikke bestemme fra centralt hold, hvad man skal gøre i Radarsvor, hvad man skal gøre i Sydgrønland, eller hvad man skal gøre i Nordgrønland. Derfor er det meget vigtigt, at man fra sted til sted, altså hvad er det, man har fokus på, eller måske sige, hvad er det, man kan ofre. Så hvis turisterne træder på landet, så vil deres fodaftryk være der i lang tid. Men hvad får de så til gengæld? Hvad får de af indtægter? Men det er så det, som regionerne skal bestemme. Altså, hvad er det bedste for dem? Ja, det bedste er at fjerne den her centrale styring og kommunerne, således at det bliver fiskerirepræsentanterne, jagtrepræsentanterne, som sammen med turistoperatørerne, altså vi har selv erfaringer med, at de er ved at samle sig. For eksempel de steder, hvor vi går på jagt, på rensdyrjagt, så kan man se, at de tager et sted hen, hvor der ikke er turister. Så kunne vi se, men så mødte vi faktisk en turist til det sted, hvor der ikke skulle være turister. Så at sætte nogle rammer og lave nogle zoneinddelinger. Det handler også om, at det ikke gør skade på fangerne. Det er alle de her ting, der skal sættes rammer for. For eksempel i Sisimiut og Kingertlussuaq, så er der nogen, der går frem og tilbage mellem dem, og der er én vej, ikke også? Så Abdullah B. Egede, meget kort, hvis du kan svare på det. Vi så, hvad der er behov af Ilulissat i forhold til at beskytte miljøet, og der har behov for at vi investere i det. Jeg er ikke så enig i, at i kommunen, at det er alene det lokale, der skal bestemme det. Vi har allerede set i forhold til områder uden for kommunens egen grænser, at der sker nogle aktiviteter, så det bliver nødt til at være det centrale være en del af det. Fordi at der sker også i Nordøstgrønland, at der sker en hel masse aktiviteter, så det bliver nødt til at det koordinerer imellem partierne, så inddrager hele befolkningen. Ja, Nivi, vi har store erfaringer i Nordgrønland, hvor der sker en hel masse panik, når der er så mange turister, så det er derfor, at vi også bør nødt til at bruge det lokale til at rundture det lokale, og det her 3 gange pro stiger, det bliver nødt til at benytte mere af. Og vi skal ikke alene være afhængige af offentlige. Det behøver ikke at være alene dem. For eksempel, vi bliver nødt til at have turisterne til at betale for den her benyttelse af stien, og virksomheden kan måske tjene på det og udvikle. Vi skal også kigge lidt væk fra det offentlige. I 2017, da jeg var medlem af kommunalbestyrelsen, så foreslog jeg som Nordmjød, hvor der skal være indgangsgebyr. Og hvis vi kigger på som Nordmjød, vi kan se, hvor meget man har trådt på det. Vi bliver nødt til at have nogle træstier, flere af dem, men det er også op til kommunerne at vise, hvor meget der skal være i samarbejde med turistoperatørerne. Ja, hvis vi anbefaler noget eller foreslår noget fra centrale, så kommer der en hel masse klager fra det lokale. Så meget glad for, at det andre er også enige i det. Og i forhold til uddeling af koncessioner, og at kommunerne kan anbefale. Det har ikke været en succes, for eksempel, hvor der er meget uoverensstemmelse i kommuner, hvor der er en hel masse turister, der trådter på jorden, uden at betale noget, som har ødelagt hele området. Så vi er alt for tilbageholdende. Ja, det er bare som et eksempel i Nordøstgrønland, hvor man skal beskytte miljøet, og for dem, det er ikke op til dem, der bor i Narsarsuaq, der skal betale for det. Jeg kan se, at
I har nogle forskellige stærke meninger omkring turismeområdet, men vi er færdige med overskriften for nu. Så skal vi gå over til et nyt. USA's nye præsident har sagt noget i nat, hvor han nævnte Grønland igen, og blandt andet sagde, at jeg er ret sikker på, at vi kan få fat i Grønland på den ene eller den anden måde. Altså, vi får Grønland. Det er noget, han sagde, Donald Trump sagde i nat. Om få år er Grønland en del af USA. Det er et spørgsmål til jer. På baggrund af Trumps udmeldinger. Han siger, at han vil eje Grønland. Ja. Vi har altid vist, og vi har set hans sande ansigt, at det er meget, meget farligt, når folk siger, at vi skal samarbejde, men han er ikke farlig, og vi skal altså være påpasselige om det. En mand, der er så ugennemskuelig, det skal vi passe på. Så en så ansvarsløs mand vi kan allerede se, hvor vanskelig han er i at forhandle med ham og lave og sådan en upåregnelig mand kan vi ikke regne med. Og det er noget, og jeg synes, at den her tilgang fra Nalerak, at man vil gerne samarbejde med USA, det synes jeg, at vi skal væk fra. Og vi sagde, inden der blev udskrevet valg, at vi skal holde sammen. Vi kan allerede se, at den mand er farlig. Og at han vil gøre os rig. Vi skal heller ikke blive blind af penge, på grund af penge. Han skal ikke bare komme her og tjene penge. Vi siger ikke velkommen til sådan en mand, der opfører på den måde, så derfor vi bliver nødt til at være påpasselige. Vi skal nok samarbejde med ham, men vi skal også være respektfulde og have professionalisme med dem, vi samarbejder med. Nalerak. Jeg er lidt overrasket, at Nalerak bliver nævnt om det hele tiden. Vi er ikke til nærmere af USA. Vi har også inviteret, Siumut har inviteret USA og Kina, og Siumut har inviteret Trump, og det deltog også i forhold til Trumps, da han startede på regeringen. Så jeg har aldrig sagt, at vi siger velkommen til Trump, men vi skal selvfølgelig have samarbejde med andre mennesker, men jeg siger ikke, at han er velkommen i Grønland. Jeg ved ikke, om du nævnte ikke, at han også sagde, at vi selv skal bestemme. Det er meget vigtigt efter valget, at vi kan holde sammen som et samfund, fordi der er rift om Grønland. Det er meget synligt for os, men hvordan kan vi udnytte det? Hvordan kan vi udnytte interessen? Men nu er vi så splittet nu, at vi også er identitetssplittet. Fordi det står jo allerede i selvstyreloven. Er vi en del af USA? Vi kan sige på den måde, at 1951 er Grønland overtaget af USA fra Danmark. Vi fra Nalerak vil aldrig gå over fra dansk borgerskab til amerikansk borgerskab, fordi vi vil være grønlændere. Vi vil ikke være danskere, vi vil ikke være amerikanere. Vi vil være grønlændere. Ja, Pelle Broberg, tak. Akkalwak. I januar sagde Pele, at vi skal stå under USA, Free Association. Hver måned skifter han mening omkring det. Det kan vi ikke fortsætte med. Vi skal have et politisk mål, og pege på et land. Vi skal ikke være en lille dreng. Vi skal være et samfund, en nation, som respekterer nation.
Og jeg synes, at partiet Nalerak skal også kigge på, at når man sidder i spidsen, uanset hvor man kommer fra, at man vifter til USA. Det her forhold skal man passe på som politiker, og at være populistisk, og man siger, at USA er ikke farlig. Hvad nu hvis der sker noget, så vil man kigge på dem, der så har sagt noget. Hvis nu vi bliver erobret, og vi skal handle respektfuldt, og vi skal opføre os ordentligt på vegne af de unge og ældre. Vi bliver nødt til at spidsen og være rollemodeller. Vi bliver nødt til at stoppe med, at man laver en masse ballader. I er danskere, ikke være fordi I mener anderledes, fordi I ser sådan ud, så er I dit og dat. Lad os have ro og orden, fordi situationen er intenst, og det er alvorligt, det her. Fordi lederen af landet skal ikke lede på baggrund af vrede eller følelser. Det skal være fornuft og værdiskabelse og samle folket. Jamen, at reagere på følelser løser ikke problemer i fremtiden. Jamen, det er også normalt, at man siger, at vi er stemplet som en del, som vil være en del af det, men vi er fuldstændig trætte af. Nu er jeg ikke engang overrasket, at man siger på den måde. Jamen, det har jeg jo ikke engang samarbejdet med dem, så det viser bare, at vi peger på hinanden. Man ved godt, at jeg har erkendt flere gange, at jeg selv har været en stærk republikaner, fortaler af republikaner, men jeg kan allerede se, at den her opførsel fra Trump til Zelensky, lederen af Ukraine, den her opførsel er ikke uacceptabel. Hvor det er ærgerligt, at det land, som støtter demokratien, har fået den her opførsel. Og jamen, nu giver han Ukraine til Rusland, og det russiske er nu glad for Trump. Det bliver blevet indbildt i, at nu er hele verden vendt op og ned. Hvordan kan vi sige, jamen, hvordan kan vi stole på et land, der kan angribe en allieret? Pelle Broberg, du må gerne. Ja, det er blevet nævnt flere gange. I 2018 så var den første, der stillede forslag om, fordi jeg følte, jeg kom ovenpå. Altså, vi skal have en free association med Danmark. Jeg har sagt det hele tiden, det skal være Danmark. Og det, som Nikolaj prøver at sige, altså, selvfølgelig er det rigtigt, da jeg blev spurgt, altså hvis de nu ikke vil, er der så andre muligheder? Så sagde jeg ja. Altså, jeg nævnte også Island dengang, jeg nævnte også Norge dengang. Jeg nævnte de her andre lande, fordi jeg sagde ikke, at jeg havde låst mig fast på det ene land, men jeg kan sagtens forstå deres bekymringer. Og det er også derfor, der er så mange, der er bekymrede, fordi de hører, at der er nogen, der gerne vil sælge Grønland. Men vi har aldrig nogensinde sat os fast på, hvad det er, vi gerne vil. Vi søger efter dialogen. Det er det, vi snakker om. Og det er der, vi prøver at se, altså, hvad er det, vi kan blive enige om, når vi er en stat på et tidspunkt. Tak til Peter Davidsen. Ja, for det første i forhold til vores formand, som bliver taget op hele tiden. Allerede før Trump blev præsident, så var der en hel masse, nu er der helt andre forhold. Og der har vi inviteret ham. Og det var for at kunne snakke for vores egne mærkesager. Men nu er sagen blevet meget anderledes. Og det er man altså også nødt til at kunne se politisk. Man kan ikke bare blive ved med at slå med den hammer. Vi synes, og som min formand allerede har sagt, det er bekymrende, at det her samarbejde, fordi vi er jo i en forsvarsalliance med USA, når der er så stor ulighed, så er det bekymrende. Vi står ikke i en stabil situation, vi er i en forsvarsalliance, hvor vi ikke har respekt for hinanden og gør krig med hinanden. Hvilken situation er vi så i? Men så synes jeg også, det er vigtigt at sige, at uanset
så er vi stadig i et allianceforhold. Derfor er vi nødt til at opføre os pænt og lade være med at gå efter haserne på hinanden mellem partierne, at nu er det tid på, at vi har en samlet politik for hele landet, fordi det handler om hele vores land. Vi behøver ikke at snakke om grønlandskhed her. Det handler om Grønland og vores sikkerhed, hvor vi er nødt til at indgå aftaler med hensyn til vores sikkerhed. Henrik Fleischer? Ja, vi snakker vist om Trumps tale. Jeg har hørt, at han har sagt, at han støtter op om han støtter op om vores ret til selvbestemmelse. Vi har ikke sagt det så tydeligt endnu, og det er, at i 1945, da 2. verdenskrig ophørte, så prøvede Hitler at udrydde alle jøderne og gøre alle europæerne tyskere, og så har man oprettet NATO fra de her 51 lande, og der var Danmark en del af alliancen, og USA var med til at formgive FN. Og i 1948 så kom menneskerettighederne også med, hvor de sagde, at mindretal i befolkningen, de skal beskyttes på forskellige områder, og de har nogle rettigheder med hensyn til økonomi og en hel masse andre ting, og man skal aldrig prøve at udrydde et mindretal eller prøve at opkøbe dem. Så det er utroligt, at USA på den måde, som ellers har været med til at etablere FN, hvis de er gået helt væk fra den tankegang. Og nu er der så de her 193 stater, der er med i det her samarbejde, og så vil vi hellere være en del af det fællesskab i FN. Hvordan skal vi arbejde videre? Altså, der er stor bevågenhed fra hele verden på os lige nu, og det sagde den amerikanske præsident i går aftes. Hvordan skal vi komme videre? Jeg kan komme med et eksempel, at de her tidligere afgåede naalakkersuisut, altså hvis det begynder at vrøvle, så har vi jo nogle inatsisartut, og de er alle sammen bestemt, og vi er også besluttet via FN. Og den gælder jo også for Trump, og de har også et bagland, og man kan ikke lade være med at prøve at se, ja, hvordan er det, vi skal komme videre. Og så rent handelsmæssigt kan vi godt arbejde med dem. Vi skal hurtigt videre. Altså, hvordan kommer vi videre? Vi kan sige, at vi er meget centralt placeret på verdensbilledet lige nu. Hvordan kommer vi videre? Akkurat. Vi er nødt til at samarbejde. Vi skal finde det, som vi kan være fælles om. Og Island, USA eller hvor end det skulle være, altså vi kan ikke sættes i fokus. Vi kan ikke alliere os med et andet land uden at spørge befolkningen. Det er utroligt, at man begynder at lege med de her store spørgsmål rent politisk, hvor man siger, vi synes, vi har den her magt, men nej, vi har som folkevalgte lånt vores magt fra befolkningen, og derfor skal vi altid spørge befolkningen først med de hensyn til de her store beslutninger. Så det her med, hvem er det, vi er repræsentanter for, det er det, vi er nødt til at have fokus på. Jeg synes, det er meget vigtigt, at samtlige partier, som vores formænd også har sagt, vi er nødt til at stå sammen. Man kan ikke bare stå i spidsen alene med så vigtigt et spørgsmål. Og vi skal heller ikke have nogen ledere, som er i tvivl. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal være sikre. Vi skal være en samlende faktor, og også skal vi have mulighed for at kunne lytte til andre. Og ikke sige, at de andre er slemme. Vi er nødt til at samarbejde. Siumut, hvordan skal vi videre? Efter valget, så er partierne nødt til at mødes. Forsvarslandene, NATO, Danmark, USA, de er stadig i en alliance. Vi har behov for, at der er nogle ryddelige forhold, hvor folk kommer med en fælles udmelding. Vores land er ikke en militær enhed, men hvis vi bliver angrebet, så har vi det her alliancer, som vi kan forlade os på. Så uanset hvor grimt man snakker om os, så synes jeg, at vi skal opføre os pænt og lede efter løsninger for landets vegne. Vi kan ikke bare, de kan bare uden videre overtage os, og derfor fra vores side er vi nødt til at arbejde ordentligt og ryddeligt med diplomati. Tak til Peter Davidsen, og så er det Nivi Olsen fra Demokraterne.
Jeg vil for det første sige, at vi skal ikke være en splittende faktor, fordi hvem er grønlænder? Det er en splittelsestankegang, fordi vi mener, at vi skal nok oprette den her register, men det skal vi ikke på baggrund af på grund af DNA, fordi du har en dansker, må du ikke være en del af den der register. Ikke på den måde. Vi er på vej i en fremtid, en løs fremtid. Vi har en leder, der samler os. Vi har alle sammen nogle formand, som kan forhandle sig godt. Så derfor skal vi samle folket og ikke splitte dem ad. Så nu er det først, det er så vigtigt, at vi holder sammen. Jeg vil gerne have jer alle sammen til at sige det sidste ord, fordi vi er gået over tid nu. Akalu, det er jo ikke det er ikke det er jo upassende at male andre partier med andre partifarve. Jeg kan se, at jeg bliver nødt til at nævne det her, men ligesom andre lande skal vi fortsætte med det. Hvis vi stod i spidsen, så sender vi et brev, hvor der står nej. Vi skal samarbejde i forhold til forsvar og medlemskab, og vi bliver nødt til at benytte medlemskabet i NATO og sige til dem, og sige til USA, men USA er ikke den eneste land i verden. Vi vil ikke være en del af jeres reservat. Bille Broberg, kort. Vi har jo selvfølgelig nogle forslag, som skaber sammenhold. Men vi bliver nødt til at samle os og kigge på, hvordan vi har det. Også det er selvfølgelig, alting hænger sammen selvfølgelig med forsvar og sikkerhed. Og vi er selvfølgelig også usikre omkring og ubehagelige omkring det, der sker omkring. Og så lad os holde sammen og have den samme identitet og sige, at vi vil gerne statsdanne os med grønlandsk borgerskab. Så fortsætter vi den trygge liv, vi har, også efter valget. Tusind tak for alle 6 partier, som kunne være en del af den her valgdebat, og tusind tak for alle seerne, og jeg skal påminde om, at der skal være valgdebat i GU klokken 15. Tak.